5K? Eller sådan, hvad håber du på, vi kan gøre med 5K? Jeg håber, at vi kan udvide folks horisont med vores kunst og få folk til at se verden i et nyt lys. Men er det ikke ret fed kveld? Jo. Det ligner en fucking scanning-spillet. Ja, og bare invitere dem ind i vores verden. Ja, Og se det gennem vores øjne. godt sagt. Ja, tak. Jo, og at vi har også snakket om sådan at vi godt sådan vil plante frø i folks bevidsthed. Sådan, ikke sådan noget, man umiddelbart lægger mærke til, eller sådan noget, men altså ikke at man umiddelbart behøver. Inden på en tankegang, som der bliver. Vi vil gerne inspirere. Ja, vi vil godt inspirere, og sådan, selvom det ikke er noget, der bare, at man umiddelbart tænker, wow, nu har jeg ændret hele min tankegang, så planter det stadig et eller andet i folk, og sådan, bare for folk til at reflektere over, ja, også for os selv til at reflektere. Ja. Ja, det er også, altså nu når vi jo så, fordi at vi jo alle sammen, når vi lægger vores hoveder sammen, eller sådan, det er virkelig nogle fede ting, vi kan få til at ske, eller sådan, altså der med, at sådan, vi bare deler, sådan, jeg ved det ikke, jeg føler ikke, at jeg kan forklare det, men jeg har bare sådan en følelse af, at det er bare sådan et fællesskab, hvor man sådan, vi får udnyttet noget mega fedt, men sådan, det er bare sådan rart at være i, sådan, det, jeg føler sådan, at jeg føler mig så passioneret, og sådan at... Men også fordi, at når vi snakker om alle de her ting, så finder vi lidt ud af, hvordan vi sådan, altså vi har mange af de samme tanker, hvilket er mega sådan befriende. Eller det er sådan mega sådan, hvor man føler sig sådan holdt og sådan hvis hørt. Man bare i flere år bare føler, at man har en sygt weird hjerne, der bare sådan ikke helt fungerer som andre mennesker, men sådan, hvor vi har bare fundet et fællesskab, hvor det er sådan alle de her skøre ting, altså vi gør det til. Og måske også inspirere sådan ud til folk til at sådan der, altså I kan ville gøre det I vil. Altså sådan, det er jo ikke fordi, at vi er specielle eller anderledes. Sådan, vi er jo bare en gruppe 19-årige, der bare har valgt, at nu gør vi det. Fortæl det. Fortæl det. Det var mega mooncore. Hvad?